Jocko a Paratski Jocko. Hvilket betyder, at I på fælde skal lære en fredsdans. Og det er så den, vi godt vil lære jer nu. Det er en meget enkelt ting. I skal lave nogle kæder. Tag hinanden på skuldrene. Tværgående, altså kæder på langs. Kæder på langs. Og det er en god idé at tage helt herude i fatning. Det er svært derinde. Gå ud i armen. Gå ud i armen, siger jeg. Se nu der, hvor ser det godt ud. Se, hvor det ser godt ud. Vi skal lige være opmærksom på dernede, der er ikke runde. Ikke runde ude i siderne. Lige linjer. Lige linjer. Sådan. Sådan, som Benedikt lige har sagt. Okay, så er det meget enkelt. Først går man til den ene side på at gøre det. Når man så ikke kan komme længere, så siger man, hey! Og det er altså et maskulin russisk hej. Så vi prøver det igen. Man siger altså, hey! Sådan. Så over til den anden side. Og lurer mig, derovre, der siger man også, hey! Sådan. Så er der en lille version. Og der skal I lige passe lidt på hinanden. Det er, at man går fire skridt frem på at gøre det. 1, 2, 3. 4 og 4 skridt tilbage. 1. Det tegner perfekt, mine damer og herrer. Russerne vil være stolte af jer. Hvordan er I gang? Gurbatovi, Jelsing, Putkin, vodka, katastrofi. Vodka, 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 vodka. Vi skal danse charters. Kom og løb din hånd i min. Når vi går i regn. Vi skal danse morgen. Og gør det jo i Moskva. Danse lige til du skal hjem. Drikke løsens vodka. Danse klasnika, danse hele natten. To skridt kommer salat, sammen råbe hey. Vi skal danse ekstra tjæt, vi skal danse trojka. Vi skal danse solen op, det er ikke det skal slukke. Everybody, oh, it must. That's a decent mistake. Beggars is what I'm.